Hvem er nu det? Der står Kids Room på den. Står der noget bagpå? Vent lige lidt. Dit spej. L-I-N-G. Maling. Ja, jeg er en helt ny maling, der er så stærk, at jeg både tåler, mærker og skræmmer. Hvad farve er du? Kan du være gul? Åh, ja. Og 37 andre farver. Ligesom os. Kids Room. Farver, der holder til børn. Og hvem er så du? Jeg hedder Stige.